Vi vil gerne vise, hvordan man laver en sugefiltrering. Når man anvender en sugefiltrering, når man gerne vil filtrere noget, men man ikke har så meget tid. Så går det stærkere med en sugefiltrering. Det vi skal bruge til en sugefiltrering, det er en vandmålepumpe. Så skal vi bruge en tyksiddet slange, som gør, man kan ikke bruge en tynd slange, fordi så kollapser siderne. Så skal vi bruge en sugekolbe og en gummiring, passende til kolben, og en bygnerdragt, som placerer der. Først vi kan gøre, det er, at vi tænder for vandet her, og så mærker vi lige, at der er sug her, og det er der. Så slår vi vandet igen, sætter vores den her på, fastgør den til kolben, så tænder vi igen, mærker, at der er sug her, og det er der igen. Så kan vi placere vores trakt, tænde på vandet, og så er vi klar til at filtrere.